Thank you.
Så bliver der hul. Ja, må det ikke, jeg kan jo. Jo. Tungt. Men så ro. Går det? Ja, så er han tis. Der mangler ikke noget. Skal jeg tage den da? Jeg skal hjælpe dig til den her. Åh, fint. Så er det samme. Nå, ja. Du må så være med til at vise filme noget derinde fra. Ja. Ej, hvad det knager. Nu kommer det. Hej, yay! Oj. Godt nok sej. Så.
Ja, hold da kæft. Der var været sindssygt, mand. Nøj, så tænd vi lyset. Hva? Kom så. Ja. Oj. Kan du se, at vi går igen, du? Nå. Martin, gå ud, så vi kan finde dig. Ja, så er det. Hvor fanden er den henne? Det er helt op. Hold kæft, hvor er den højt op. Ej, hvor flot, hva'? Det er næsten alle tingene ved, hva'? Ja. Kan du selv kende den? Ja. Det må jeg sgu nok sige. Ja. Der er kun to tomhul. Hvad så? Skal vi op og hænge? Ja. Kom nu. Børn vil gerne. Jeg ønsker slet ikke for dem. Hvad søren skal du tage op til film? Det var ikke meningen, men jeg mener lige, hvis man nu er i jer her, så. Nej, men altså, problemet ja, ligger vel også i, at hvis de skal fortsætte her, så kommer der for mange restriktioner på. Jamen, helt bestemt. Ja, og, ja vi er værd at være. Ja, og de kan jo slet ikke fortsætte, som vi gør nu. Nej, hvis de kunne. Yeah.
Ja, hvis ikke noget der. Ja, det er sådan, kan du huske det. Ja. Jo, men derefter sagde vi sådan, at jeg blev gammel ved at sætte, at man stop omkom. Det er... Ved du hvad? Den nævner jeg for Åse og Hende her den anden dag. Åh, oh, ja. Ja. Ja, men det er en ny sangsirat, det var noget, man ved. Når jeg blev gammel, så er det da sådan her. Ja, det er jo helt godt, jo. Ja, det er skønt. Ja, roligt, ja. Det er jo bare så fint, jo. Ja. Det skal jeg næsten se. Det skal nok gå. Du må rigtig ordne en fin have, hva'? Bare gå ud. Hele uge. Hele uge? Ja, strengt. Ja, det er der også. Både med morgenkørper. Både med morgenkørper, så går jeg ude og... Hvad er det dejligt? Far, kom lige her! Okay, okay. Jeg tænker på holden. Du må ikke gå nogen stær, vi indspærer. Vi henter ordentligt her. Du er sgu da ikke op, hvis ordentligt vinger. Nej. Jeg skulle da prøve at lægge på pude. Det skulle da være. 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 Skulle da Nej, nej. Det er ikke også lige sige farven. Ja, selvfølgelig skal jeg det. Det er en fin nyt Hvorfor er det ikke med på det? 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 Hvor
men så må jeg nok ellers det der. Ej, det er jo rigtig, du har været mig. Ja, vi har jo måske både en tale for mor i dag, så men jeg synes lige, vi alle sammen lige starte med at holde en fyrtaktar for min mor. Vi alle sammen lige prøver i kor og synge samtidig. Er I med på det? Hvad er det? Kan jeg synge før, eller hvad? Ja, ej, du skal synge. Tag det sammen, jeg skal ikke. I dag er det mors fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Hun tænker sig en gave, som hun har ønsket sig om. Med dejlig chokolade og kager til. Så. Nå. Ja, til slut i går. Kom nu videre. Kom nu. Den der kender jeg ikke, Bersko. Jeg har sådan været på det barriere. Jeg kan ikke. Kom nu. Altså, prøv at høre. Lige før, der kommer ind.
Hva? Ja, den vej her. Ja, jeg skal. Så det her skætte. Skætte. Så vi på den vej, så kommer serven alene i blind. Ja, så. Jeg kører. Kan du spacere helt ind her alene? Se, nu kan vi se vores. Så her er det. Hva? Nu kan vi se vores træ. Ja, det er fandme. Jeg kører bedre, så kører den hele ind til, som jeg sagde. Så er det da, når vi saver, så må vi komme af. Det er jo helt sådan noget. Det er jo lige meget, der saver med en almindelig save, når vi saver med motorbær. Så må man ikke komme af. Det kan godt gå bare med de grene der. Den stiller roligt hen ad dag. Nej, det gør ikke noget. Ikke med alt det, vi har hernede der. Det er en halv skæld først.
kommer fandme til fange. Ja. Hjælper det, kom? Ja. Jeg skal nok lidt mere til. Så tager vi det sidste. Det sidste, det er skidt sidste, alle. Har du? Ja, det er meningen. Ja, det er ikke så ja, det er sgu mange. Ja, prøv bare at give dem noget salt nu. Ja. Det ser de godt nok. Fantastisk ud. Det er mange nu. Jeg tror ikke, du skal have mere overvis. Var det en dum idé? Det gemmer sig jo. Ja, det gør. Hvad kan det ligger det ind.
sidste år. Nå? Så vil jeg godt, at jeg skal få Tim til at komme. Det er jo bare fint. Ja. Åh, ja. Det er jo rigtig nok. Det skal vi have. Jeg er lige ved at gå. Du ryger ikke, vel? Nej.
Der var ikke nogen, der blandte sig. Der var ikke nogen, der blandte sig. Men der er ikke nogen, at de andre var også gøre en jo, ikke? Vi har store sten, ikke? Really good. All right.
Thank you.